efter det, der har vi vores redningsudstyr sat op. Den anden måde, vi bruger, når vi er til hovedstep ude i den store verden, hvordan vi kan finde folk, hvor vi lytter os frem, og hvor folk ligger henne. Det har vi altså også sat op. Det er bare at tage rundt og kigge, følge, gøre. Som det skal. Her har vi noget nydelig bebyggelse, vi har tøj, der hænger til tørre, og vejret har måske været rigtig godt, og så kommer der fronter ind og så videre, og den front skal vi lige have startet op nu her, så vi får det her regn og så videre. Løb, du må godt, og vi skal lige unge mennesker på plads her, jeg er så vigtig, for jeg har taget stormen. Dags. Hej. Velkommen til. Jeg hedder Søren, hvad hedder du? Ja, kom du med onkel? Ja, op ad bakken her sammen med onkel Søren. Ja, det bliver rigtig godt. Nå, afsted med jer. Også med jer. Vi skal lige have jer på plads, også inden vi starter op. Er du lige begyndt at løbe? Ja. Okay. Nå. Skybruddet er kommet. Vandet er piskud. Hvad siger du, skat? Hvad siger du? Hvad? Altså, hvis det er din mand, så er der ingen grund til at kæfte op. Altså, hvis det virkelig er, hvad du har af mand, så er der jo ingen grund til at råbe og skrige på ham, søde skat. Vel? Ja, det er det, jeg siger. De der byer, de kommer og går, som de vil. Hvad siger? Er der skybrud? De har varslet skybrud i kvinden, og desperat hendes vasketøj. Det vælter ned med 900 mm i minuttet. Det er jo helt vildt. Ja, det er nemlig rigtigt. Så skal du ud og lægge sandsæk ud, kammerat. For du ved jo godt, du bor et sted, hvor der altid kommer oversvømmelser. Det kender han godt, men nærig som man er, har han ikke købt en højvandslukke. Så vi ved, at nu kommer der skybrud. Jamen, lille skat, hør nu her. Det skal vi nok... Hvor ser du dog dejligt ud i den påklædning? Er det din egen store blomstrød, du har taget på? Den er flot. Nå, men det der jo sker, hvis nu kigger på kloakkerne, nu kommer der meget vand, og nu bliver jeg våd. Når der nu kommer rigtig meget vand, så på et eller andet tidspunkt, så kliver det fra kloakkerne her. Følg med. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig trist. Skybruddet haver. Det tordner ind med... Får I vand derop? Ja, men så kan I vaske jer og trænger. Det hører op i løbet af et stykke tid. Ja, men det jeg kan godt forstå, lille skat, du er fuldstændig desperat af det haver, og din søde mand, han lægger sandsæk ud, for han godt ved, at de jo kloakker ikke kan følge med om lidt. Men se, det der også vil ske. På et tidspunkt, og nu kan I se, kloakken der kan ikke følge med, så nu vil vandet begynde at stige. Og det er der også sker, hvad siger du? Vær rolig. Ja, du siger, hun skal tage det roligt. Det tror jeg, hun gjorde det, gang hun sagde ja til dig.
Og det var nok alligevel at tage det for roligt, vil jeg sige. Sådan, han ligger sandsæk ud og beskyttet. Nu kan I se, at vandet siger, kloakkerne kan ikke følge med. Noget andet, der også sker, nu bliver det en lille smule alvorligt. Vandet stiger, det er fyldt med pubader og pøller. Og der er altså kolibakterier i. Så nu skal vi altså få noget hjælp frem. Ja, særligt fordi der er gået ild ind derovre. Så nu har man gjort det, at nu vil tilkalde noget hjælp. Og det her tilfælde vil de komme fra Beredskabsstyrelsen, håber jeg. Ja, de skal komme der bagved. Gå nu ind til siden, når det kommer. Jeg skal sige, at bilerne kører den vej rundt. Det er også noget, jeg har styret på, ligesom vejret. De kører den vej rundt, men hold lige øje med børnene heromme bagved, at de ikke kommer. For nu skal vi altså sætte gang i noget udstyr, som I kan se nu. Det, der også sker herovre, når man har et skybrud, og det er jo meget vand ned, man kender det særligt fra Københavnsområdet, at når trykket på kloakkerne bliver stort, så skyder det kloakkerne op. Og når de her kloakker bliver skudt op, så vælter det altså ud med forurenet vand. Og det vi har her, det har vi altså forurenet vand, der nu vælter ud over her. Det ser jo skylden ud, men det er det altså ikke. Også fordi det underminerer bygninger og så videre. Ja, så må det godt slukke det horn der. Sluk det der horn. Den første, det var sådan en slags brandbil, og næste, der kommer, det er en pionervogn. Og så har vi en vandtankvogn her til sidst. Fordi nu er der altså gået ild i det her transformerskab. Nu kan I se, det han gør nu, og det er det, man altid gør. Det er uanset om det er beredskabsstyrelse, eller det er Thisted brandvæsen eller pokker, så laver man en situationsbedømmelse. Det er klart, når man kommer frem, skal vi lige have en idé om, ja, hvad er det, der er sket? Og hvordan skal vi indsætte? Så det er det allerførste, han gør. Han tager sig lige en idé om det. Han løber igennem det her forurenede vand, som jeg fortalte jer om før. Men det tøj, han har på, kan godt tåle det. Det er nemlig en branddragt, han har på, og gummistøvler. Så han kan godt lige tåle at løbe igennem, som det er her nu. Men når man senere skal indsætte, så vil man selvfølgelig tage sådan nogle gummidragter på, eller vaders, fordi sådan noget vand her er så forurenet. Nu kommer det ud. Han giver besked på, at jeg vil gerne have, at I gør det og det, og I gør det og det. Nu bliver opgaverne simpelthen fordelt. Det er lidt ligesom, når I ser far komme hjem fra arbejde, så står mor også og fordeler hans opgaver i løbet af eftermiddagen. Det er nøjagtigt det samme her. Nej, vi skal fordele opgaverne, så vi ved, hvem gør hvad. Og de står her, mens skybruddet det haver ned og bliver våde. Men det er jo den virkelighed, det er. Er det ikke fantastisk, at man i Danmark og i Thisted kan lave så lokale byer, så vi kan sidde her fuldstændig tørre, mens de bliver hamret våde. Hvor er det dejligt. Nå, herovre kan jeg se, at han nu indsætter noget slukning på vores transformatorstation herovre. Det vil ske herovre sideløbende med, at okay, jeg kan forstå, at for at få ud af bilen herovre, er man nødt til at fjerne noget af træerne herovre. Nu skal vi sige til jer børn, det kommer til at larme helt vildt herovre nu. For nu kommer de altså med en motorsav. Vi skal lige have skåret fri herovre. Træ, der er væltet ned. Motorsav og alt, hvordan det kommer til. Simpelthen fordi det ligger i spænd, så man skal være super opmærksom på det. Med at træet ligger i spænd, og det er noget, vi træner, og det er noget, vi uddanner i. I det her tilfælde indsættes vi altså nu mod personredning, for at få vedkommende ud af bilen her, som er blevet ramt af træet. Nu går de i gang med at slukke herovre, som I kan se nu, indsat mod transformerstationen herinde. En spredt ståle, så siger folk, at man kan jo ikke bruge vand mod elektricitet. Det kan I ikke. Det kan I ikke, men det kan vi godt her. Og det kan vi, fordi vi kan køre med en forholdsvis spredt ståle. Og så kan man godt gå ind, og så nu om dagen er det jo heldigvis med moderne installationer, sådan så anlægget ofte slår fra, sådan så at spændingen er taget af mere en spredt ståle, og så kan man samle det lidt senere, når man indsætter imod det. Jeg kigger på min vagthave her og siger, jeg er korrekt i, du har privat... Nej, du skal ikke give en kram, og du er simpelthen for klam. Han hedder Frank, jeg kalder ham Frank Klam. Når de er færdige med slukning herovre, så er det min for at fjerne røgfaren over. Det er egentlig ikke, fordi den kan udvikle sig, men den er. Og så den sidste opgave, der kommer, det er, at vi skal tage vand væk, da det har miljøprioriteret den vej, der skal ikke komme der. Sådan, tak for det, Frank. Det er selvfølgelig prioriteret vi jo liv før værdier. Og derfor er det her prioriteret som det vigtigste med at få reddet ud her. Det næste herovre, det brænder, det udvikler røg, som vi også kan smage nu, og røgen er ikke så super god. Så derfor slukker vi det ned. Og det næste, vi så gør om lidt, det er, at vi sætter nogle pumper ind her, for at få fjernet vandet. Det her vand, det kan man godt blive forurenet af, ja. Og det kan ødelægge nogle værdier, ja. Men det er jo ikke noget, vi dør af sådan umiddelbart, så derfor bliver de prioriteret ned lige om lidt. Men nu sætter han nogle pumper ind. Jeg tror, at vi er slukket herovre ved branden herovre. Jeg skal sige, at alt det her materiel, det kan I komme rundt og kigge på bagefter. Alt det materiel, vi har her. Men det er til ret meget. Her i foråret, der var vi indsat oppe i Nordjylland et sted til en oversvømmelse. Jeg skal lige sige til jer børn, prøv lige at stoppe med ham her. Prøv lige at vise ham lige lidt frem. Kan I lige løfte ham op? Jeg ved godt, det gør man ikke med patienter, men de der sår, han har i hovedet, det er altså noget, vi har lavet.
Det er bare, så forstår det, børn, han er ikke kommet rigtigt til skade. Altså, når I taler med ham, så virker han ikke særlig klog. Og det er rigtigt nok. Det er han heller ikke. Men de der skader, han har, det er altså sminke, vi har lavet, og det gør vi, fordi det der med at... Det er vigtigt for redningsfolkene her, at de også vurderer, hvad der er galt. Og derfor sminker vi simpelthen. Altså, vi leger, vi har skader. Så vi sminker simpelthen sådan, så man kan se det. Så kan redningsfolkene vurdere, okay, det er det og det og det. Derfor gør det. Men det her er ketchup. Det er bare sminke. Han er ikke kommet rigtigt til skade. Det kommer han først, hvis vi tager over ham på borgen. Sige, at Thisted Brandvæsen, det er jo sådan et basisberedskab. Det er dem, der tager ud og hjælper jer. Hvis der går ild i jeres hus, hvis vi kører galt, så kommer Thisted Brandvæsen. Det er de super gode til. Skulle det så være noget, som er anderledes, noget som kræver specialpumper og sådan noget, jamen så ringer man efter Beredskabsstyrelsen, for så tit er det jo heller ikke. Og så kan vi fordele det over større områder, fordi der er jo ikke skybrud her, og i Aalborg og i Hjørring slået på én gang, så fordeler vi det, og det er det, der får det med. Nu kører pumpen herover, og jeg vil tro, i et øjeblik, så vi kunne se, hvordan vandet trækker sig tilbage, for det kommer altså til at gå pænt stærkt. Pumpen er sat herude, den er drevet af en generator, som er inde i bilen, som lidt så sætter vi strøm på, og så vil pumperne begynde at suge, og de fjerner altså rigtig meget vand, og så pumper vi det over. Så skal vi have startet generatoren op, og så sutter vi altså med pumperne her. Når vi nu arbejder sådan noget vand, jeg sagde det særligt til ungerne tidligere, noget af det vi også begynder at oprette nu, vi vil bede nogle af vores værnepligtige redningsspecialister om at oprette det, vi kalder for et hygiejnepunkt. Det skal være sådan, at folk vasker hænder og spritter hænder hele tiden. Som en lille demonstration kan jeg se, nu kører den ene pumpe herover, slangen, og nu vil vandet stille og roligt begynde at svinde herindefra, fordi det den kan. Og så har vi taget en anden og sat op og bare sat strøm til den. Nu kan I se, den vælte ud af den. Der er ikke det store tryk på, men den tager altså rigtig mange liter per minut. Der kan I se fontænen, der står op. Nu sætter vi en slange på, så vi får lidt vandet væk herfra. Og så skal det her nok blive suttet afsted, sådan stille og roligt. Ud med slangen, over hegnet, op i karret, får det lidt væk. Og det er så også en ting, man skal huske at tænke på, når man er ude over den skybrud. Det er en rigtig god idé, at der, hvor man pumper vandet hen, at det ligger lavere end der, man er. For ellers så kommer man tilbage igen, og det er upraktisk. Så det er utrolig vigtigt, at man har den lille detalje med. Sådan, på med det, mens vi har et skybrud her. Det er sat op, vandet bliver suget væk, og hvis I hænger på et øjeblik, så vil I kunne se, at vandet forsvinder stille og roligt. De suger ret godt, de her pumper. Der kommer min vagthavende Frank Vinter, undskyld. Det er ikke kysse, onkel. Nej. Mine damer og herrer, I oplevede en ildebrand. I oplevede vores søde veninde, som er kommet hjem fra Italien. Hendes stakkels mand, der var hysterisk og der sandsække ud. I så, vi skar i træet og klippede bilen op. I oplevede, vi slukkede en brand, og nu kører pumperne her. De her unge mennesker, de her piger og drenge, det er værnepligtige, som har deres hverdag her på centret. Jeg tænker, er de ikke ret gode? Skal vi tage og give en hånd, mine damer og herrer? Tusind tak skal jeg komme bare herude. Jeg kan slet ikke høre, børn. Hvad nummer ringer vi? 112. Det er nemlig rigtigt. Det er det, vi ringer om. Så får man fat i det, der hedder alarmcentralen. Og når man får fat i det, så sidder der nogle folk derinde, som spørger ind til, hvad der er sket. Og så fortæller vi, hvad der er sket. Vi fortæller, hvorhen det er sket. Og vi fortæller også gerne, hvor mange vi tror, der er kommet til skade. Så skal de nok fortælle, hvad de kommer med til udrykningen. Det er sådan, det fungerer normalvis. Og det er også den måde, at man sætter gang i udrykningen. Det, der så vil ske, det er, at nu er vi jo i Thisted. Så vil der ske det, at den her alarmmelding, der er det jo sådan, at her i Thisted, der har man et deltidsbrandvæsen, og det betyder, at alle de her folk på Thisted Brandvæsen, de går og passer deres arbejde. Eller, nej, det gør de ikke, men der er ikke så mange i Thisted, der passer deres arbejde af brandfolk, noget for vide, men i hvert fald så går de derhjemme og hygger sig. Så de går derhjemme, de her brandfolk, eller er på arbejde, og så får de en besked på sådan en biber, de har. Der kommer der så en melding, der siger dip, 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 dip. Kigger man på den, og så får man vide, om man skal køre til færdselsuheld, eller ildebrand, eller hvad pokker det nu er, man skal køre til. Og så suser de afsted på den, og i 98% af alle tilfælde, der vil det kommunale beredskab. I kan se, at vi er en lille smule. I kan også se, at jeg står og taler lidt, fordi vi skal have den der brandbil med på udrykning, men vi skal lige have tumpen ned op fra stien.
Ham kan vi ikke køre rundt med derovre. Så ham skal vi lige ned. Så vi skal... Det, der så sker, det er, så kører brandfolk ud i 98% af tilfældene. Jamen, så kan man jo altså slukke. Så er det kommunale. Der lød et brag. Så det er så det, der vil ske nu. At et eller andet er sket. Nogen alarmerer det ind. Nogen tænker, nu skal vi afsted, og nu skal vi den der brandbil væk. For nu er jeg sikker på, at den første, der kører, det gør han også, det er vores indsatsleder. Det er sådan skruet sammen. Man har altid en indsatsleder. Han er sådan særligt uddannet, og han er den første, der kører her. Og jeg skal jo sige, at ham her, han er en rigtig erfaren rotte. Han kører ud som det allerførste. Og det han gør, når han kommer ud på skadestedet, det er, at han laver en rekognoscering, en situationsbedømmelse, lige vurderer, hvad der er galt. Derefter kommer alle deltidsbrandfolkene, som jeg talte om, sideløbende på brandstationen, og så henter de brandbilerne afsted med dem. Først en automobilsprøjte, altså en brandbil. Derefter har vi et redningskøretøj med en båd bagefter, og selvfølgelig alt afhængig af, hvad meldingen går på, så er det. Se, så står I og kigger på, jeg drillede før til stigevogn, at hvis meldingen går på, at det er brand i en kælderejendom, så er det jo pænt åndssvagt at komme med en stigevogn, så lader man være med det. Altså, så lader man selvfølgelig den stå, og det gør vi også i det her tilfælde. Det er jo en helt ny vogn, de har fået. Nu kører de ud. Indsatslederen er den første, der lander derude. Han laver en situationsbedømmelse. Han finder lige ud af, hvad der er galt. Og når han har styr på det fuldstændig, så indsætter han folkene. Se, nu leger vi, at det, han er kommet ud til, det er ikke kun et hus, der brænder. Det er måske en markbrand. Måske har den her markbrand bredt sig til et gammelt skur, hvor der står noget gammelt sur kemikalier og sådan noget i, som nu brænder og slipper ud. Ja, nu stopper I det der. Det er pænt forstyrrende. Nå, men altså, nu har vi altså en eksplosion, kan jeg forstå. Nu har det her spredt sig. Nu har han brug i noget specielt materiale. Ikke kun noget ildebrand, men nogen, der kan noget andet end det her. Og så kalder han på Beredskabsstyrelsen, for som I har set i dag, så har vi noget helt særligt redningsmateriale. Vi har noget helt særlige kemikaliedragter. Vi har nogle helt særlige kompetencer og specielt udstyr, vi kan bruge. Så nu ringer han hen lige derinde bagved, der sidder vagten. Han vil om et øjeblik modtage en melding på mobil, og så trykker han på knappen. Den kom der. Og så hyler det over hele stedet. Alle de her værnepligtige redningsspecialister, nogen er i bad, og nogen går og hygger sig, og nu løber de til, for de har selvfølgelig nogle vagter. Heromme bagved, mens portene ruller op, om bagved, der har de sådan nogle markerede steder. Lidt ligesom når man spiller mølle og dam. Så kan man gå frem i felt B2, A1 og så videre. Så stiller de sig der, så skal vi lige hurtigt se, om alle folk er der, og så sender vi dem afsted derfra. Så nu samles de herinde bagved i skimte igen, jeg skal sige dem lidt. Vores vagthavn, han er løbet herind. Han får nu den endelige melding. Folk vil samle sig ind, og så skal man lige sige, okay, hvad er det, vi skal køre med? Hvad er det her handler om? Hvad handler ulykken om? Hvad er det, vi skal komme ud og hjælpe med? Og så snart vi ved det, så vælger vi de biler, vi skal bruge til det. Og ud af det, så sammensætter vi udrykningen, som vi kalder det. Vi har 3 befalingsmænd på vagt her, og vi har 13 værnepligtige på vagt, som et øjeblik vi bemandet dem. Det de får, det er nu det, man kalder en ordre. Det lyder så fornemt, men de får simpelthen bare besked på, hvad handler det her om? Hvad er det, vi skal køre med? Fordi det er rigtig vigtigt, at vi får det rigtige med fra starten af. Det er så ærgerligt at komme afsted med en forkerte bil. Og så kommer man frem og siger, kemikaliedragter, og så åbner man bagved, og så er den fyldt med træstammer. Det er rigtig ærgerligt. Så vi gør det rigtigt. Hellere bruge lidt tid til at starte med, og så komme ordentligt afsted. Lidt ligesom jeg fortalte med helikopteren også, så man tjekker tingene op, inden man kommer afsted. Vi skal rigtig afsted. Sådan ind og have fat i de her kæmpe store biler. De har deres tøj hængende inde i garagen henne, så de bare kan slæve det med. Og det har de jo altså 24/7, altså 24 timer i døgnet er de klar. Skiftes til at have vagt, og så er det altså ud og trille i køretøjet. Og nu skal jeg lige se herovre en gang. Hvad han gør? Jeg skal lige have helt stikket ud af den bil, der inden han kører. Skal jeg hive sådan? Det gør den selv! Nå, da. Jeg får at vide, at fede Søren, han skal skride. Så det gør jeg. Gå væk, Søren, sagde. Jeg troede, at det der elstik sad fast, og så røg ud. Nej, det var bare automatisk ud. Sådan der. Et sted med første bil. Ligesom en indsatsleder, så har vi også et vagthavne. Det er nogle af de første, der vil afsted. Så skal de med ind i bilen. Fordi de andre biler kører en lille smule langsommere. Så kan de sådan forberede sig. Nu kommer vagthavnen ud her. Han er med i bilen, og så sætter vi dem afsted for at gælde politistedet. Så kører en af afsprøjterne her. Adieu, amigo, goodbye, farvel. De er lige undervejs næste år. Jeg tror, det er
det et basisberedskab, så har man en beredskabsstyrelse, som er et overbygningsberedskab, som kan supplere, kan noget mere, har nogle andre kompetencer. I har været 1700 gæster her i dag. Vi vil gerne lov til at sige tusind tak, fordi I kom. Jeg håber, I har haft det lige så fornøjeligt, som jeg i hvert fald har haft det. Håber, I har fået noget ud af dagen eller nyt det, så håber jeg på, at vi kan lave det her til næste år igen. Men jo, vil jeg bare sige, mit navn er Søren Benzin. Ha' en fortsat fantastisk god weekend, og kom godt hjem. Tak for i dag.